Opfindelser. Den berømte opfinder Theodor Sebaldus Agamemnon Petersen er vendt tilbage fra en øde ø i Adriaterhavet, hvor han har studeret folkeliv. Jeg møder ham i stærkt eksalteret sindstemning, opfinderen altså. Jeg selv er altid så rolig som en murarbejdermand. Jeg blev svimmel, siger han, når jeg ser en paraply. Jeg havde nylig en mærkelig oplevelse på Rådhuspladsen. Det regnede. Jeg stod ved sporvognstoppestedet. Lidt fremme stod en dame med en paraply. Hendes ansigt var dækket af den, men det forekom mig alligevel, at jeg skulle kende hende. Jeg gik forbi hende for at komme til at se hendes ansigt, men da jeg vendte mig om, havde hun også vendt sig. Atter gik jeg omkring hende, men hun havde atter vendt sig. Så stod jeg lidt og ventede på, at hun skulle vende sig om mod mig. Men hun blev stående. Så gik jeg en tur til. Og tre gange til. Men hver gang var hendes ansigt dækket af paraplyen. Jeg begyndte at blive ærgerlig og slog en stor bue omkring hende. Men stadig, hver gang jeg så på hende, var den idiotiske paraply i vejen. Så gjorde jeg kredsen mindre og mindre. Og til sidst vendte jeg fjollet rundt omkring hende. Men hun fulgte med. Så opgav jeg det og satte mig med far for forkølelse ned på stenbænken og ventede på at få mit offer til at vise sit ansigt. Så kom sporvognen, og jeg tænkte, nu må det ske. Og jeg blandede mig i mængden, og kiggede bag paraplyen, og ved Gud, damen havde et stort, sort fuldskæg og kridtpibe i munden. Jeg siger dem, tag dem i agt for paraplyer. Men dette optrin gav mig en storartet idé til en opfindelse, nemlig paraplyen, der aldrig kan glemmes. Opfindelsen består i, at der til skaftet af paraplyen er fastgjort en levende papegøje, som er dresseret til at råbe, hallo, tag paraplyen med, så snart man forlader caféen. For tunghørte folk har jeg en mere kompliceret idé. Når man ikke bruger paraplyen, sætter den fra sig på café eller andre steder, så lægger man den i en aflang kasse. Kassen stilles oven på en kanonlignende vogn, som man fører med sig. Ligesom en trækvogn. Så går man på café for eksempel, lader man vognen blive på gaden og engagerer et bybud til at passe på den. Og går man så senere sin vej, er bybudet instrueret til, så frem man glemmer paraplyen, at affyre tre på hinanden følgende kanonskud. Dog først efter, at han dagen i forvejen gennem bladene ved en annonce, har advaret folk mod at færdes i den gade, hvor skuddene falder. Genialt, ikke sandt? Hvor tror de sølvpengene bliver af? Man tror, at folk graver dem ned. Nej, det er en af mine opfindelser. Som skyld i den kedelige mangel på 50 øre. De bruges nemlig til at fiske geder med. Først sænker man en stor vidjekurv i vandet, ned på bunden, og så kaster man lidt efter lidt 50 ørerne i vandet. De ved jo, at geder er meget grådige. De hapser straks 50 ørerne, lige så mange man smider ud. Men til sidst bliver gederne så tunge, at de går til bunds, lige ned i kurven. Og når den er fuld, hales den op. De forstår. Genialt, hva'? Det er så let, når bare man kan det. Og alligevel er de moderne opfinder rene sinker mod oldtidens. Egypterne, de lavede kommenskringler af gamle biografprogrammer. Så snart en mand ved en eller anden tilfældig opdagelse falder over noget hidtil ukendt, så er han straks en stor opfinder. Hvorfor tror de, at rødspætterne er flade? Det stammer fra en gang for mange tusind år siden, da en damptrummel kørte løbsk og rendte ud i havet, hvor den selvfølgelig kørte alle de fisk over, som ikke kunne komme rask nok af vejen. På den måde fremstod de flade fisk, hvorimellem vi finder rødspætten. Men at damptrumlen derved er opfinder? Ej, det var en tilfældighed. Man tager et glas vand, hælder det ud over gulvtæppet, ruller tæppet sammen, pakker det ind i aviser og lægger det ovenpå en ikke for varm kakkelovn. Efter 2 timers forløb er tæppet tørt.
Ganske simpelt. Men man er ikke derved opfinder af tørheden. Eller glemsomhed. Jeg har søgt at udfinde et middel mod glemsomhed. Jeg kendte en mand, der altid glemte, hvad han skulle. At skrive op hjalp ikke. Han glemte at se efter i lommebogen. Så bandt han en bindel om tommelfingeren. Men for ikke at glemme det, så bandt han også en om pegefingeren. Og for nu ikke også at glemme det, så bandt han et om langefingeren og et til om næste finger og så fremdeles, til han havde et bindel om hver af i alt 10 fingre. Men så var han alligevel bange for at glemme, at han havde disse bindler bundet om fingrene, og så fik han sin kone til at binde et bindel om hans næse. Og for at være helt sikker, tog han konen med i byen, for at hun skulle huske ham på, hvorfor han havde bindlerne bundet om. Til alt held kom der en bil. Jeg sprang op i den og vinkede farvel til Theodor Sebaldus Agamemnon Petersen.